Okay, så laver jeg lige den video, og så laver jeg den lige på dansk. Det er så udsigten fra huset. Huset, det er lige her, og der ligger det gamle gulv. Det skal vi lige have flyttet, men altså, sådan ser det ud her fra huset. Og alt, hvad der er nåletræer, skal væk. Så du kan godt se, det her, det vil være dejligt lige at komme af med dem der. Så tager vi dem lige herud. Der, sådan der. Altså, der har vi fjernet en hel masse. Der har jeg fældet en hel masse. Der er også en hel masse, der er døde. Det er sådan i Italien, at man har 7 forskellige slags politi. Og en af dem, det er skovpolitiet. Og de er imod, at man fælder træer selvfølgelig, fordi ellers så vil alle italienere bare fælde en hel masse træer. Men nåletræer, det hører ikke til. I Italien, der arbejder skovpolitiet sammen med brandvæsenet, og vi har inviteret dem herop, og de siger bare, at de hader alle de her træer. Og vi har en tilladelse til at fælde alle sammen. Og jeg har også en interesse i det, fordi de er ret irriterende på mange, mange måder. Nu er det ikke noget træ, man kan bruge til noget, desværre. Så det skal bare lægges ned, og så ligger rådne. Nu går jeg lige herud, så kan vi lige tage den herfra. Der er så huset. Og så går jeg lige herover, så kan du måske bedre se. Det rigtig store problem for mig, det er, at der står nogle træer her. Altså, de her træer, de dør. Og når de så dør, så falder de ned, og der er også grankogler på, og de grankogler, de regner ned på taget. Ødelægger taget, og så regner det ind, og det sker hele tiden. Men du kan godt se, det der med at fælde dem der, sådan, så de ikke falder lige ned i huset, det er måske en fordel at undgå det på en led. Og det har været en af mine, går jeg lige lidt heroppe af. Altså, jeg er ikke så glad for lige at stå der med de her træer helt alene, fordi de læner sig jo også den vej. Og så er der også noget med, som du nok ved, at når man fælder et træ, skal det jo have en eller anden vej at falde. Og så det er dem her, ikke? Du kan godt se. Den der for eksempel. Hvis jeg begynder at lege med den, ikke? Og så vælter den jo ned i huset, inden jeg får set mig om. Så den skal væltes den her vej, men der er jo også træer, som du kan se. Der er træer over det hele, så det vi så er begyndt på, så skal jeg også lige vise noget andet. Og vi nu er i gang, det ved jeg ikke, om man kan se. Lad os lige se, om man kan zoome derop. Men der går altså husets elektricitet, hvor der går der og lander derovre. Og så er der telefonen. Ikke? De mødes deroppe i stedet. Kan man se, der er 2. Der er en der. Og så er der elektriciteten der. Sådan. Det er nok lidt forvirrende at se på. Men altså, så er der også nogle wire, man lige skal sådan udenom og helst ikke falde ned i. Men det er jo derfor, at det vil være rart at være nogle flere mennesker. Og der kan du også godt se noget skov der, og så ligger der, bare for at gøre det hele mere besværligt også. Se det grønne der, det er gastanken. Og så kan man heller ikke rigtig vælge træer ned i, så man kan ikke. Men hvis vi er nogle stykker, så gør det ikke så meget, at man smider dem ned i parkeringspladsen. Så kan vi save dem op og flytte dem. Men at gøre det alene, det er så lidt sejt. Så tager vi lige zoomer ud igen. Okay. Så det er på en eller anden måde spørgsmål om forhold, men nu skal jeg nok zoome den her vej, så du ikke bliver forvirret her.